Hvis hvad? Hvis de ikke klarer opgaverne? Så venter vi på dem her. Der var de. Tungen lige i munden, Paula. Ej, hvor er I gode. Jamen, skal... Ingen hænder. Det er vist ikke helt nemt, da. Færdig? Altså, du ikke kan åbne munden. Sådan. Ej. Jeg tager så meget som en eneste lille bid af den bolle. Og det er så ikke snoren, du skal spise, men bollen. Men du er nødt til at... Ja, det må du gøre. Ej, hvor er det klamt, altså. Han kommer. Ud med det. Ej, fik du noget? Klappe. Ej, Emilie. Fik du ikke noget slik, så må du få den igen. Ej, Paula, for. Hvor mange år bliver du? Hvor mange år bliver du? Hvor mange år bliver du? Jeg bliver 9 år. Jeg bliver 9 år. Jeg bliver 9 år. Jeg bliver 9. Og hør